kvast 3-3 i Farum i dag, men det må ikke have været fornemmelsen, da I gik til pause, at det skulle ende sådan, eller hvad? Nej. Første halvleg, der spiller vi, jeg har aldrig set, at Brøndby har spillet så dårligt før. Vi skulle have været bagud 7-0 jo. Så er der jo så pause jo, og jeg ved egentlig ikke, jeg får ikke at vide, hvad vi skal. Jeg bliver sendt til opvarmning med det samme, men jeg kan bare mærke, at jeg kommer ud med et helt andet udtryk. Hvad fik du at vide, at du skulle gå ind og bidrage med på banen, og blive sendt ind fra en halvleg start? Jamen, jeg skulle være meget fremadrettet. Jeg skulle være en støttespiller, ned og finde de rigtige rum, og så lægge den af, og så dybt igen. Og det formår jeg også, og formår for to gode situationer ud af det, hvor jeg scorer. Så. Ja, fordi hvad betyder det også for dig at komme ind og være afgørende i sådan en kamp her, hvor du er med til at vinde det sammen med holdet? Jamen, det er jo super fedt at starte ud og komme ind og bevise, at man er en vigtig spiller for holdet. Så det er en super fed følelse. Det er det. Og nu kører vi lige målet. Dit andet mål. Ja. Du siger det med skulderen? Ja, altså det er det jo. Det er en god blanding med skulder og mit hoved. Men et mål er et mål, så det tæller alle sammen. Har jeg ret, hvis jeg siger, at I faktisk, da dommeren fløj af, er lidt skuffet over, at I ikke endte med at tage alle tre point? Ja, altså vi spiller en kanon anden halvleg. Vi presser FC Nordsjælland fuldstændig i bunden. Skaber en masse chancer, så vi er super ærgerlige over, at vi ikke får 3 point med herfra. Men hvad synes du alligevel, det viser om holdet og den moral, I besidder, at I kommer tilbage i sådan en kamp, hvor du siger, altså, det ville ikke have været unfair, hvis I havde været bagud 7-0? Altså, det viser bare, at vi er et rigtigt Brøndby-hold. Vi står sammen uanset hvad, og vi formår at vende det sammen. Og vi holder mange unge spillere også, og de viser også bare, at de har niveau til at være med her. Fremål. Tak, Chris. Det var så lidt. Valdemar, 3-3 i Farum i dag. Hvordan endte det med, at I fik vendt 0-3 til 3-3? Ja, vi spiller en vanvittig anden halvleg i forhold til første halvleg. Gør alt det, vi skal gøre i anden halvleg, synes jeg. Presser sindssygt godt, får nogle gode erobringer, kører nogle gode omstillinger. Og scorer på vores chancer. Og gør alt det rigtigt, som vi skal gøre, som vi bestemt ikke gør i første halvleg. Hvordan var stemningen i pausen? Den var sindssygt trykket. Det var noget lort, vi vidste godt, det ikke var i orden. Det var en lortefølelse hele vejen rundt, der er ikke så meget at sige. Men hvordan får man så altså ned 3-0 ved pausen? Man kunne også bare sige, at det handlede om ligesom at ikke få et større nederlag, men ligesom gå ud med den der mentalitet om at skulle have noget med. Ja, men jeg synes, det siger noget om gruppen. At vi vil fremad i gruppen. Vi vil blive ved med at angribe, lige meget hvad stilling den er. Og som sagt, som jeg sagde før, vi vidste godt, det var noget lort. Det var en lortefølelse. Vi kunne ikke være bekendt over for nogen. Og så synes jeg, det siger noget om gruppen, at vi går og leverer sådan en anden halvleg, som er helt i orden. Og så scorer du selv målet til 3-3. Prøv lige at tale os igennem det. Ja, det, så vidt jeg husker, så er det Marinus, der får en aflevering op i banen. Og så ligger jeg egentlig rimelig fri inde i rummet, inde på midten. Og så kommer der en god tværpasning ind til mig. Jeg tager et par touch, og har egentlig tænkt mig at spille den ud af i banen først. Men så da chancen var der, så var det bare at trykke til, og så gik den i kassen. Kvassen, jeg kan sige, at han aldrig set dig score sådan et mål til træning før. Hvad siger du til det? Ej, jeg vil sige, at ligger dem godt ind til træning. Det lykker jeg. Jeg plejer at lægge dem ind. Men så er det godt, at vi får dem på i kamp også nu. Det er på tide. Tak for det, Valdemar. Selvfølgelig.